Gerne have ro. Tak. Der er mange derude, der tror, at bare fordi man er en stor stjerne, berømt og tjener mange penge, og så er livet bare en dans på med blom eller med roser på. Men jeg ved, at jeg taler for os alle tre op, når jeg siger, at vi alle sammen har mærket smerten på vores egen krop. Prøv at høre, livet det er tough, ikke? Der er så mange mennesker derude, der har det rigtig hårdt. Så sent som i morges, der slog jeg faktisk min tå på dørtrin. Det tror jeg ikke, der er ret mange, der lige tænker over. Så det er... Yo, selvom jeg er en hardcore motherfucker, så er jeg ikke bange for at tale om min smerte. Min fucking smerte, det gør så fucking ondt. Når jeg slår min tå på en reol, eller banker min ben imod en kommode, du skal ikke stå der og tude, for dine små problemer, de fylder intet i mit hoved. Når jeg banker min ben imod en kommode, eller slår min tå på en reol, jeg går igennem helvede, kan knap gå, så kom herhen og pus på min tå. Der findes folk, der sulter, og det er ikke sundt, og når kvinder de føder, skulle det gøre rimelig ondt. Der findes folk, hvis kæreste lige har knaldet pillevin i går, men ingen smerte overstiger den, jeg føler nu. Når jeg slår min tå på en reol, eller banker min ben imod en kommode, det er ikke for at hælde salt i dit brændsår, men min smerte, den er fucking hardcore. Når jeg banker det yderste af mine fusser imod et par, der ligger og nusser, jeg går igennem helvede, kan knap gå, så kom herhen og pus på min tå. Jeg er en hardcore motherfucker, men jeg synes det sukker at slå sin mindste lille tå på nogens klokker, eller de der gummidutter ind i et par briller. Jeg ville ønske jeg var lam, så ville det gøre mindre naller. Hvis du har en tå, du har prøvet at slå, sig yeah. Og hvis du kan relatere, så lad mig høre dig skrige yeah. Når jeg slår min tå på en reol, eller banker min ben imod en kommode, for de Afrika, de står og siger mig